mere end 400 år har vi haft kostskoler i Danmark. Men selvom kostskoler måske lyder som noget fra da din farfar var dreng, så er kostskoler i dag mere moderne end nogensinde før. Her kan du nemlig både blive klogere, så du kan få den uddannelse, du drømmer om. Der er et stort fællesskab med de andre elever, og samtidig er der også fokus på dig som enkelt individ. I dag findes der 14 vidt forskellige gymnasiekostskoler landet over. I Jylland ligger der kostskoler ved Ringkøbing, Struer, Viborg, Toftlund, Vejle, Rønde og Grenaa. På Fyn ligger Oure og Nyborg, mens vi på Sjælland finder Høng, Sorø, Herlufsholm, Birkerød og Bagsværd. Og nu kunne vi jo sagtens fortælle dig, hvor fantastisk det er at bo på en kostskole. Hvor meget du udvikler dig, og hvor mange venner du helt sikkert får. Men det vil vi ikke gøre. I stedet vil vi lade nogle af dem, der ved, hvad det handler om, fortælle om deres oplevelser. Jeg valgte at gå på kostskole for at komme lidt hjemmefra. Jeg tror, det er meget godt lige at få lidt afstand fra ens forældre, måske især når man er teenager. Og det kan måske også føles som lidt mere frihed, at man selv kan bestemme, hvad man skal, og når man lige skal lave lektier og sådan noget. Jeg kommer egentlig fra en lille by, hvor der ikke er særlig mange muligheder for at kunne gå på et gymnasie. Så det var egentlig fordi, at det ville være meget nemmere at kunne bo her, så man kun har 200-300 meter til skolen, men også så man har venner, der altid kan hjælpe en med lektier eller afleveringer. Jeg valgte at gå på kostskole, fordi et kostskolegymnasium tilbyder noget, et almindeligt gymnasium ikke kan tilbyde. At man bor omkring sine venner, og man bor omkring skolen, og får nogle sociale relationer, som man ikke får andre steder. Der har været så mange muligheder her i forhold til sådan, de andre klassekammerater fra klassen måske. Når de bare sådan skulle hjem og bare sidde sammen med deres familie, eller sådan, så skulle vi bare heroppe på kollegiet og være sammen med alle vores venner og bare have det mega sjovt. Hvis man vågner lidt for sent, det har jeg gjort et par gange, så vågner sådan 5 minutter inden timen starter. Det vil man jo aldrig kunne nå, hvis man boede sådan 10-20 kilometer fra skolen. Men nu der kan man bare lige vågne og så tage noget tøj på og spæne over i klassen og være der til første time. Og det har været meget nyttigt et par gange i hvert fald. Det er som at bo alene hjemme, ikke? Altså alene. Fordi man har sit eget værelse og sådan noget, men så samtidig, så snart man går ud af sin dør, så er der mennesker over det hele. Sådan, dem, der bor her, det er ligesom ens anden familie. Ved at vi som bor på skolen, og jeg har alle mine kammerater omkring mig, så lærer jeg meget om mig selv, og jeg lærer meget om andre mennesker, som jeg tror, jeg kan bruge fremad. Og så også fagligt med, at jeg bor på skolen, så kan jeg får struktureret min dagligdag med, at jeg har lektielæsningstider, hvor jeg så kan, hvor der er tider sat af til, at jeg skal læse. Så jeg har helt struktureret lige, hvad jeg skal gøre. Jeg er ikke i tvivl om, hvad for nogle ting, jeg skal gå i gang med. Og det tror jeg helt klart også, jeg kan bruge, når jeg stopper her på skolen og går ud. Så jeg tror, det er virkelig specielt og noget helt unikt, man går glip af, hvis man ikke går her. Og man ved, at folk virkelig er der for en. Der er jo så mange mennesker, så det er umuligt, at man ikke kan finde én ven. Og når man så finder den ven, og man er sammen med dem hver dag, så får man et rigtig godt bånd til dem. Og det gør jo, at man føler sig rigtig godt og tilpas, og det er jo rart. Det er det, alle ønsker sig. Det har betydet, at jeg har kunne bruge rigtig god tid på min skole, fordi at fællesskabet kommer jo nærmest helt automatisk. Og jeg har lært at tage hånd om mig selv også lidt. Altså det er lidt ligesom at flytte hjemmefra, uden at man er alene selvfølgelig. Jeg tror faktisk, det er en af de bedste experiences, jeg har haft i mit liv. Fordi jeg fandt venner, fordi jeg håber, jeg kan holde kontakt med hele mit liv. Du bruger 24/7, men mennesker, og du er forced til at blive venner med dem. Det er det eneste, det sker bare. Det er ikke noget, du kan gå imod det. Du bliver venner med mennesker. Jeg tror, jeg har fået skabt mig en identitet, for at være helt ærlig. Jeg har mødt nogle personer, som jeg virkelig har kunnet se op til, og som har gjort, at jeg er kommet videre i livet, og som virkelig har skabt mig, som den jeg er i dag. Socialt afslappende og selvstændigt. Fællesskab, ansvar og venner. Fællesskab, hjælp og sammenhold. Hyggeligt, socialt og friendship. Tryghed, sammenhold og fællesskab.
personlig udvikling, sportslig udvikling og selvstændighed. Initiativ, engagement og deltagelse. Fællesskab, livsuddannelse og kulturel dannelse. Solidaritet, kreativitet og frie rammer. Sociallivet, sporten og mindre transporttid. Åndsfrihed, traditionsrig sammenhold. Fællesskab, tryghed og udvikling. Venskab, tryghed og høj faglighed. Disciplin, samarbejde og social kompetence. Bredere verdenssyn, højere fagligt niveau og et fantastisk fællesskab. På hjemmesiden gymnasiekostskoler.dk finder du flere informationer om de enkelte skoler. Og skulle du have lyst til at besøge en kostskole, er det også her, du finder adresser og kontaktinformationer. Vi glæder os til at se dig.